står deroppe. Er det så? Nå. Har du nogle billeder derovre? Det er der noget sådan noget? Nå, okay. Ja, men det er vel også vilje halvdelen af det. Godt, Lars. Du får ikke ved. Jeg er noget, der ligner jæster. Ja, men har du lukket nu her? Eller? Ja, jeg har lukket for i dag. Jeg er der i morgen. Så kan jeg der jo være. Ja, det var bare ikke midt i en behandling. Nej. Men ellers, hvis det er, så kan vi kigge over i kuverter, hvis det er, der skal bare overføre. Jeg kan stille det, så får vi så på. Ja, vi er der en behandling.